Hallo? Hallo? Hvem er det? Det er Emil. Nå, det var lige dig, jeg skulle have fat i. Okay. Ved I, hvad jeg ringer fra? Nej. Nå, men du må undskylde, jeg ringer anonymt, det er fordi, jeg ringer ned fra vores butik, nemlig. Nede i 20 Wheels. Hvorhenne? I Viborg. Og hvad var det, du sagde, det hed? 20 Wheels. Skal jeg stå det for dig? Ja. Okay, et total. Hallo? Ja. Et total. Ja. W. Ja. Så. Ja, men hvad du ved det? Nej, men det er bare fordi, at jeg skulle høre, om du giver mig med til... det er fordi, vi har nemlig en lille klub, som... vi har en lille klub. Lad os spørge, hvad du laver lige nu. Hvad? Lad os spørge, hvad du laver lige nu. Jeg laver ikke noget, jeg sidder derhjemme. Hvad laver du derhjemme? Ser fjernsyn. Hvem er det, jeg kan høre i baggrunden? På grund af, min mor har lige fået gæster, på grund af, at de kan snakke om noget. Nå, men det må du undskylde så. Ja, men det gør ikke noget, men så er det.